You weren't gonna sing at all if I knew how. Hver dag har livet føltes som en leg. Du bekymrer dig ikke om nogen andre end dig selv. Du retter på dit hår, putter voks i dit hår. Du kigger dig selv i spejlet, retter på dit slips og bruger din sædvanlige creme. Efterfølgende spiser du din morgenmad i ro og mage. Hjemme på Strandvejen er du en rolig og behersket mand, der nyder sin dyrt betalt villa. Du ved, at du ikke har andre end dig selv, men det prøver du at skubbe væk og se bort fra. Du har ingen venner eller bekendte, men du finder tilfredsstillelse i din udsigt og resten af din materialistiske goder. Hvem skal du behandle dårligt i dag? Hvem skal din magt gå ud over? På arbejdspladsen er det en helt anden sag. Du udviser arrogance og er egoistisk over for dine medarbejdere, uanset om det er din assistent eller andre på arbejdspladsen. Men du nyder hvert eneste sekund af det. Du har absolut ingen tålmodighed eller respekt for andre. Og det går mange gange ud over folk omkring dig. Selvom de henter kaffe til dig og tager sig af din jakke, er det langt fra godt nok. Det er faktisk aldrig godt nok til dig og dit store ego. Du nyder i bedste stil den direktørstilling, du har fået tildelt efter din fars død, og misbruger den hver dag. Du foretager dig ikke noget fornuftigt på arbejdet, og kommer derfor hurtigt til at kede dig. Selvom du beskylder dine medarbejdere for ikke at lave noget, er det i virkeligheden dig, der er galt. Du skaber unødvendige problemer og gør livet træls for andre. En gang imellem har du et behov for at vise, hvem du er og hvor meget magt du har. Hvilket oftest går ud over dine uskyldige kollegaer, der i virkeligheden blot gør det, du beder dem. Hver dag går det ud over en uskyldig. Du gør en dyd ud af at fortælle folk, hvor dårligt de gør det. Det er det eneste, du har set frem til. På trods af, at det kan siges stille og roligt, vælger du at gå fuldstændig amok, mens en af dine stakkels medarbejdere blot må sige til og give efter. Derfor står du i denne situation. Denne rullette vil nu afgøre din fremtid. På hjulet er der 6 tal. Lander du på et lige tal, vil der ske der noget godt. Lander du på et ulige tal, vil det medføre negative konsekvenser. Hvad sker nu? Dit skæbne er afgjort. Do